Vi har fået næste rytter på banen, som er start nummer 4, Camilla Jacobsen, og start nummer 5, Anne Keller er fyldt med på banen. Det er dejligt. Jeg kan lige oplyse om her, at klasse 7A starter som program 6, tror jeg nok, 12.45. Nej, det var et indgang, så den starter 12.45. Den skulle have startet 12.30, men er rykket til 12.45. Vi siger tak til start nummer 4, Pernille Jacobsen, og er klar til start nummer 5, Anne Keller og Loretta. Start nummer 6, Karoline Holm Trunslev, hvor meget gerne kom tilbage. Foregående rytter slutter med 0 fejl, tiden 66,77. Vi siger tak til start nummer 5, Anne Keller og Loretta, og har fået start nummer 6.